Det er blevet juleguitar-tid, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan spille det nummer, der hedder Driving Home for Christmas. Det kommer blandt andet til at lyde sådan her. Driving home for Christmas. I can't wait to see their faces. Driving home for Christmas, yeah. While I'm moving down the line with a thousand memories. Chris Rea's nok største hit og et hyggeligt lille julenummer om at køre hjem til familien. Jeg laver en lidt for simpel udgave til dig, sådan så at det er lige til at spille. Der er et C-stykke i den her sang, som er sådan et instrumentalt stykke, som er så, hvor der ikke er noget vokal på. Hvis du har lyst til at spille det, så kan du finde akkorderne på det ark, jeg har lavet til download inde på guitartid.dk. Det er også derinde, du kan finde gennemspilninger af hele nummeret, hvor du kan spille med. Men i den her video vil vi nøjes med vers og omkvæd, så vi hurtigst muligt kan komme i gang med at spille. Lad os lige starte med at kigge på, hvorfor nogle akkorder vi skal bruge. Vi skal bruge en A, en D maj, så skal vi bruge en cis-mol, og det er jo egentlig en barré-akkord heroppe i fjerde bånd, sådan her. Men du kan også tage den som en lidt snydeagtig udgave i åbent, som ser sådan her ud. Sådan så pegefingeren trykker ned i femte streng, dæmper fjerde streng. Så har vi tredje streng, som siger noget, anden streng, som siger noget. Og så er det egentlig også okay, hvis den nederste første streng ikke siger noget. Den kan man eventuelt dæmpe med ringfingeren. Og så kan du dæmpe den dybe streng med tommelfingeren. Skal vi bruge en fismol? Det er jo egentlig også en barré-akkord her i andet bånd. Men der kan man også tage en åben udgave, der ser sådan her ud. Så skal vi bruge en h-mol. Det er samme greb som sismol, bare her i andet bånd, hvis du er på barré-galejen. Og ellers kan du spille fuldstændig samme greb, faktisk, som vi brugte til sismol. Bare hernede fra anden bånd, der behøver du egentlig ikke dæmpe andet end den dybeste snor. Yes, og så skal vi også bruge en E. Du skal lære et vers og et omkvæd. Der er også en lille intro, men det er det samme som verset. Og hvis du vil have sådan lidt mere overblik over formen på nummeret, så er det altså også inde på guitartid.dk, det foregår. Der kan du downloade arket med tekst og akkorder, og så kan du ligesom også se, hvordan formen er derinde. Nu starter vi med at spille verset igennem. Det går bare et skift mellem to takter på A og to takter på D maj. Jeg spiller bare igennem på alle fire nu. Du kan bare nøjes med at spille på det første pulsslag, hvis du synes, det er svært at nå at skifte. Eller du kan være med på 2, 3 eller alle fire pulsslag. 2, 3, 4 og 1, 2, 3. Yes, det er simpelthen det. Verset kommer tre gange i løbet af nummeret, og det er fuldstændig det samme hver gang, så det er jo sådan rimelig meget til at have med at gøre, håber jeg for dig. Lad os hoppe hurtigt videre til omkvædet, inden vi får sat noget strumming på os, skal vi lige igennem de akkorder, og der skal vi jo altså have gang i nogle lidt mere komplicerede skift. Vi skal spille seks takter med cis-mol og fis-mol og h-mol og e, inden vi kommer tilbage til vores versakkorder, som sådan en hale på omkvædet, kan man sige. Vi gør det samme som før, hvor jeg bare spiller på alle pulslagene, og du kan spille med. Men den her gang kan du altså ikke nøjes med bare at spille på et slag, fordi at der er kun en halv takt per akkord her i starten. Så du skal som minimum spille på 1 og 3 slaget. Men nu gør vi det lige lidt langsommere, så du har en chance. 2, 3, 4 og 1. 2 og 3. Yeah.
Yes, det er jo lidt mere kompliceret. Nu spillede jeg de sådan åbne udgaver, kan man sige, af de her akkorder, men hvis du kan parere akkorderne, så synes jeg da helt klart, at du skal gøre det. Så kan man få en lidt fyldigere lyd. Man kan jo i princippet sagtens bare spille på alle pulslagene i det her nummer, og det kan sådan set lyde fint nok, specielt hvis man synger lidt henover, eller får Chris Rea til at gøre det. Men jeg vil selvfølgelig også lige vise dig et par bud på noget, både et bud på noget strumming, og også et bud på noget fingerspil, som kan være lækkert til det her nummer. Lad os starte i strumming-afdelingen, og der skal vi have gang i nogle flere underdelinger end bare pulsdelene. Vi skal spille på 8. delen også, altså så de siger 1 og 2 og 3 og 4 og... De 8 slag i hver takt skal vi have gang i. Men i stedet for bare at spille ned på alle slagene, eller ned og op, så skal vi lave noget, der er lidt mere dynamisk og lidt mere lækkert, så kommer det til at lyde endnu bedre. Vi skal lave en form for strumming, hvor man skifter mellem at spille en bastone, kan man sige, altså en dyb tone, og så spille akkorden bagefter, så man spiller de bastonerne på pulslagene, og så akkord, de lidt mere brede akkordslagene, slag på og-slagene, ikke? På de slag, der er inde mellem pulslagene. Og det kræver selvfølgelig noget præcision med plektret, specielt når vi skal ramme de der bass-strenge der. Så det kan godt være, at det lige kræver lidt øvning, men det er altså værd at bruge noget tid på, for det kan komme til at lyde rigtig, rigtig fedt. Og det er sådan, når man skal spille den her form for strumming, så er det ret vigtigt, hvorfor en tone man spiller det dybe slag på. Og det er lidt forskelligt i de akkorder, vi skal igennem. Jeg skal selvfølgelig nok lige guide dig. Men nu prøver vi bare lige at gøre det på en A, så jeg lige kan vise dig, hvad det er, jeg mener overhovedet. Ikke? Og der skal vi altså spille på den femte streng på A-strengen. Sjovt nok, det er grundtonen. Det er faktisk altid grundtonerne, man spiller det dybe slag på. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Yes, så det er ligesom grundideen i den her strumming. Det kommer til at lyde rigtig godt, når vi lige får sat det lidt op i tempo. Inden vi gør det, så vil jeg bare lige vise dig et lille trick, som kan få det til at lyde endnu lækre, og som måske faktisk også kan gøre det lidt nemmere at spille. Det lyder nemlig meget godt, hvis man muter specielt de her basstoner en lille smule, når man spiller. Så hvis du lige lægger bunden af dit håndled ned mod de dybeste strenge hernede i bunden af gitaren, så du får den her lidt dæmpede lyd. Hvis du tager den for langt tilbage, så klinger den åbent. Hvis du får den for langt frem, så siger det ikke så meget. Så der er lige sådan en sweet spot, hvor den siger lidt, men hvor man godt kan høre, at den er sådan lidt dæmpet. Og det, der er fedt her, det er ligesom primært at dæmpe de dybe strenge. Så læg ligesom hånden ned ovenpå her, så du kan dæmpe de dybe strenge lidt, men samtidig kan lade de lyse strenge klinge lidt mere, ikke? Så man får den her lyd. Og det gør to ting. For det første kommer det til at lyde sådan lidt mere smagfuldt, synes jeg. Men for det andet gør det også, at din hånd ikke bevæger sig for langt væk fra strengene, så det bliver lidt nemmere at være præcis med sit plektor. Så øv dig lige en lille smule på det. Vi skal selvfølgelig også lige rundt på de andre akkorder, inden vi laver en lille gennemspilning her. Og den næste akkord er jo vores D-maj, og der er grundtonen på fjerde streng, den åbne D-streng her. På sidstmål, der er grundtonen her på fjerde bånd, femte streng, uanset hvorfor en udgave og sidstmål du spiller. Princippet er det samme. Mute med din højre hånd en lille smule. Spil pulslagene på grundtonen. Og her når vi jo kun to pulslag faktisk. Inden vi skal skifte til fismol, og der er grundtonen her på anden bånd, sjette streng, uanset om det er barré eller om det er den åbne her. Så skifter vi til h-mol, der er grundtonen her på anden bånd, femte streng. Og i E, der er det den dybe snor. Dybe E, der er grundtonen. Det er måske lidt meget information at skulle fordøje, men nu synes jeg lige, vi skal prøve at spille en ganske langsom version, hvor vi spiller et vers og et omkvæd igennem med den her form for strumming. Så kan du øve dig til det, og så kan vi altid sætte det lidt op i tempo lidt senere. 3 og 4 og 1 2 3
3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Stærke sager, jeg er sikker på, at det går fantastisk for dig. Jeg vil lige sige en lille pointe med, hvad hedder det, akkordskiftet, når vi spiller den her form for strumming. Det er, at man spiller jo det dybe slag, spiller man jo et okay stykke tid, før man spiller de andre toner her, kan man sige, ikke? Så derfor er det altså meget rart. Det er jo altid godt, når du skifter akkorder, og ligesom forsøge at skifte alle fingre på samme tid. Men det er med på, at godt kan være lidt svært nogle gange, specielt hvis man spiller nye akkorder. Men hvis man ikke kan det, så er det ret vigtigt, at du får skiftet til den dybeste tone først, fordi det er jo den, vi skal spille først. Så det er værd at have med i overvejelserne, hvis du synes, det er lidt svært at nå at skifte akkorder. Og med det i mente, så lad os da bare lige snuppe en lidt hurtigere gennemspilling af vers og omkvæd med den her strumming. 2, 3, 4, 1, 2. Yes, så skal du være lidt at øve til, og så er vi faktisk også næsten oppe i originaltempoet. Som rosinen i pølseenden vil jeg lige vise dig en fingerspilsudgave med det, man kalder for Travis Picking. Og hvis du ikke kender Travis Picking, så har jeg lavet et helt kursus om det inde på guitartid.dk. Der kan du i hvert fald gå ind og blive meget klogere på det. Men for dem, som har en lille smule styr på Travis Picking, så kan det altså være en ret fed ting at bruge lige præcis på det her nummer. Vi skal lige have gang i et nyt lag af underdelinger. Vi skal nemlig ned i det lag, der hedder 16. del også. Og her der er det altså shufflet 16. del, så det er dem, der lyder sådan her. 1, så og så 2, så og så 3, så og så 4, så og så. Og så synes jeg, at du som udgangspunkt i hvert fald skal spille den Travis Picking figur, der lyder sådan her. Nu bliver vi bare på A for lige at vise dig det helt langsomt, ikke? 3, og så 4, så og 1, og så 2, så og 3, og så 4, så
Det er garanteret fuldstændig vuld og pyk, hvis du overhovedet aldrig har hørt om Travis Bickle før. Men igen, gå ind og tjek kurset, det kan man altså blive en hel del klogere af. Lad os lige få skiftet rundt til de andre akkorder også. Når vi skal spille vores D-maj, så skifter man altså bare pegefingeren og langemanden en tand ned. Så i stedet for at pege nu er på tredje og lange er på anden, så er det jo så pegefingeren på anden streng. Langemanden på første streng, og tommelfingeren skal ned på vores grundton her på D på fjerde. 3, så og, så 4, så og. D. De resterende fire akkorder bliver det en lille smule kompliceret at spille Travis Picking, specielt hvis du ikke spiller barré-akkorder, så der gør vi lige noget lidt andet. Der spiller vi bare pulslagene på grundtonen her, og så spiller vi alle overslagene med pege- og langefingeren på anden og tredje streng. Så kommer det til at lyde sådan her. 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1. Præcis. Og når vi så kommer tilbage, efter vi har været igennem vores lille omkvædsting der, og kommer tilbage til slutningen af omkvædet, så går vi tilbage til Travis Picking igen, ikke? Det kommer til at lyde fedt. Vi skal spille det hele igennem, både vers og omkvæd med det her Travis Picking. Jeg vil lige sige inden, at det her, det er ligesom udgangspunktet, synes jeg. Men hvis man, som altid, hvis man lige kommer til at variere lidt i Travis Picking, så gør det altså overhovedet ikke noget. Det kan du sagtens gøre. For eksempel lyder det ret fedt at spille... spille sidste slag med langemanden hernede på den lyseste streng i A, i stedet for på den anden streng. Og der kan også være alle mulige andre variationer, så længe at din vekselbas bare kører derudad, og du virkelig holder fast i den. Lad os lige lave en lidt langsom gennemspilning med det her Travis Picking, så kan vi nappe en hurtig en bagefter. Her kommer der lige et vers og et omkvæd. 3 og 4 og... Så synes jeg bare, vi mangler at nappe en lidt hurtigere udgave af Travis Picking her, og så er vi også ved at være i mål med Driving Home for Christmas. Nu gør jeg det, at jeg synger lidt i stedet for at tælle, så må vi jo se, om du kan følge med. 2, 3, 4. Driving home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm down the line,
it's been so long. While I will be there to sing this song, to pass the time away, driving in my car, driving home for Christmas, driving home for Christmas with a thousand memories. Det var simpelthen alt, hvad jeg havde om Driving Home for Christmas med Chris Rea. Jeg håber, du får en masse ud af det. Husk, at der er meget mere hjælp at hente ind på guitartid.dk. Der er som sagt et ark, du kan printe ud, eller bare downloade i hvert fald, med både form og akkorder. Der kan du også se akkorderne til C-stykket. Der er mulighed for at gennemspille hele nummeret sammen med Chris Rea i forskellige tempi. Og alt muligt andet godt. Så stik lige derinde, hvis du ikke allerede er der. Og ellers så håber jeg bare, at du får en rigtig dejlig jul. Og får rigtig god fornøjelse med at spille det her nummer.